Yeah. Okay, skal... det må du gerne klikke videre på nu, fordi folk kan se det. Yeah. Yeah. Sådan der. Dag, så velkommen. God dag. Hej Mads, og ja, det I oplevede, jo. Det var simpelthen, at fordi vi sidder lidt anderledes, som I måske kan fornemme, at så var det Brian Brøndal. Booyah. Der skulle switche tingene her i dag. Så dit navn der, de får lov til at stå resten af dagen? Nej, nej. Han, nu skal vi se. Er I klar på? Skal vi se? Har jeg fået min unge pige kulør tilbage? Skal vi se, om det er Brian, han kan finde ud af at fjerne navnene igen. Okay. Hey. Og så overgang. Godt dårligt. Ja! Sådan der. Det er ikke så godt, det er ikke så godt. Jo, det er helt rigtigt. Det er helt godt, det er helt vildt fedt. Det er helt rigtigt, for nu, lige om lidt, så kan du se med herovre. Der var de. Væk var de. Væk var de. Sådan der. Du lykkedes dig at gøre det. I like myself. Brian er lige om lidt pro-switcher. Han kan sidde og... Han skal ind til DR og sidde og styre deres nyhedsudsendelser. Så kan I lære det, DR. Det bliver crazy into TV-avisen. God aften. Situationen i Mellemøsten må betragtes som værende nederen. Brian for helvede, forstyr på teknikken. Vi har lige vendt os til 5 grader, vi har forstyr på noget bedre lys. Ja. Spitzen klatze. Og der, prøv lige at bemærke, Mads. Der er ingen tæppelignende mursten bas. Der er ingen skygger. In your face, knægt. Vi er jo lige her, som I kan se, som I har ført ind lige over Brians hoved. Kan du se, hvad der står der, Brian? Der er batteri. Nej. 25% rabat, så derfor skal vi lige smide et hashtag reklame. Reklame! Og god aften, Crazy Dane. Hyggeligt, du kigger forbi. Det, som der er lidt specielt ved i dag kontra sidste gang, er, at sidste gang havde vi planlagt noget. Hvor meget har vi planlagt i dag? Det er forkert. Vi har planlagt én ting. Nå, vi har bare planlagt at være her. Vi har planlagt at være her, og vi har planlagt, at vi skal snakke med... Ja, vi skal snakke med chatten. Chatten. Og derfor, hvis jeg kommer til at sidde og kigge en hel masse herned, så er det, fordi jeg sidder og kigger ned på, hvad I skriver. Og Brian, han vil så forsøge at have den der gode øjenkontakt med jer. Lige ind. Vi holder øje med jer, altså. Ja. Så hvis I har nogle spørgsmål eller noget som helst, så fyr dem afsted, så tager vi dem. Vi skal også minde om, at hvis I har mulighed for det, så vil donationer til Galaxy være meget, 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 meget højt værdsat. Og så skal vi sige, der var der et Kunne du høre, lader du mærke til det? Jeg lader godt mærke til det. Jeg fangede mig selv i det. Smukt. Men jeg fangede mig selv i banden en gang. Thomas, han skulle gerne sidde sig med derude et sted. Det håber jeg i hvert fald, han gør, fordi han er vores store Nightbot-mester, og jeg kan se, Nightbot virker ikke til at være her i dag. Nej, Nightbot går i seng. Nightbot har sagt night-night. Night-night. Night-night til Nightbot. Mighty-nighty. Og jeg kan også konstatere, at man skulle tro, at jeg er italiener, når jeg sidder og kigger på mig selv. Jeg snakker jo med hele. Med hele kadaver, når det gør, hvor der Men jeg synes, vi skal tage Mads. Han har allerede et spørgsmål, det er, ja, det er da løgn. Hvordan spirede ideen om Brink og Brøndal? Hvordan kom vi egentlig på den idé? Altså, du snakkede om, at du havde gået med ideen i forvejen. Og jeg havde en idé om, at da du ligesom boede i Aarhus, og vi boede tæt på hinanden, kunne jeg godt bare tænke mig at have en eller anden form for samarbejde med ham. Og derudfra, tror jeg så, to snebolde rullede sammen og blev til noget mere. Ja, jeg skulle også til at sige, jeg tror vi havde... Du kom med en konkret idé med noget med dig og mig. Ja. Og jeg havde længe tid gået og leget med et eller andet livestreaming her på Galaxy's kanal. Og ud af det rykkede vi lidt den her ting sammen, hvor vi så også tænkte samtidig, hey, information omkring, hvad Galaxy har gang i, og omkring Supernova, kunne være super fedt at få med. Altså hold folkene i Galaxy opdateret. Og så, ikke kun folkene i Galaxy, generelt den berede befolkning. Ja, yes, og inklusive dem, der så også kommer i chatten og kaster de her spørgsmål op, og så tager vi så dem løbende med samtidig. Grove kaster trække. Spørgsmål op? Er det sådan, Ja, du kaster dem op på skærmen, ikke? Okay. Sådan, lidt ligesom ham der souffløren. I dag kunne du huske det. I dag kunne du huske det. Ja, det er jo også siddet og klippet det mange gange, når det kan sige souffløren. Jeg kan ikke engang. Skal souffløren have soufflé? Ja. Var det det, du ville have sagt? Ja. Buja. Der er sprogspasseri der, må jeg nok have lov Min til. Min tunge sted. Kan jeg slet ikke få på glæde. Men skal chaufførens souffløer have soufflé? Ja. Masser af spørgsmål. Mads, fik du svar på dit spørgsmål? Ja, gjorde det, Mads. Hvad er fedest, gastronomi eller YouTube? Gastronomi med YouTube. Ja, YouTube-gastronomi, nej. Det er to meget forskellige ting, som jeg vil sige, er fede på helt hver deres måde. Du kunne godt begynde at YouTube eller filme. Der jeg har en idé, som der kommer på et tidspunkt. Sweet.
Du sidder der med tre fingre. Jamen det var fordi, jeg mener, der er tre tilbud derinde, sådan, når du starter op og kommer ind på hans hjemmeside. Sådan bare lige til at starte på. Ja. Men som han siger, tag fat i Thomas og få en endnu bedre, noget med noget endnu klatværk, noget, jeg ved det ikke. Ja, der er nemlig, at den her 25% rabatkode er bare til seere og til ikke medlemmer, eller hvad man skal sige det til dem, ja, der klikker med på streamen her. Er man medlem af Galaxy, så har Thomas et endnu bedre tilbud. Endnu en grund til at skynde dig ind. Ja, skynde dig ind. Der er, altså, listen er tilbud og gode ting og sådan noget, bliver længere og længere. Ja, bliver længere for hver dag, der går. At Thomas tilbyder den her latterligt billige hosting. Ja, det gør han faktisk, den latterligt. Jeg betaler mere i domænenavne end i hosting. Det gør hosting. Jeg faktisk også. Og jeg får 11 terabyte, og jeg får dem overhovedet brugt, fordi jeg... Nej, det er altså. Og også, hvis det er, du sidder... Okay, det her det sidder og bliver en stor reklame for, hvor godt Gud bliver hosting. Ja, det er jo godt. Men det er det også, det er også godt. Altså, han har brug for det, han er dygtig på det. Jeg kan huske, jeg havde siddet på et tidspunkt, der havde et problem. Og han er der med det samme. Og var det var sådan, at jeg sådan skrev i den der officielle supportsystem. Det skal du gøre. Det skal man gøre. Nej, du behøves ikke altid. Han siger jo, det for, at det er officielt, og det ting skal være, som de er. Du skal sende den her lille rapport ind. Du sender en officiel support ticket, og der går, altså jeg har ikke oplevet, at det har taget... Det har ikke taget 25 minutter i hvert fald, så er du faktisk helt vildt langt ud. Alt efter hvornår, jeg tror, det måske tager lidt længere tid altså, nu. Altså klokken 3 om natten, så kan du godt forvente 4 timer. Jeg kan godt lide Masses. Hvad hører jeg? Kun 75 kroner om ugen? Nej, om måneden? Nej, om året! Kun 75 kroner om året! Ja, okay. Okay, jamen, vi kan godt lave det om. Og Ingeberg, han er skuffet over, at der ikke er hul igennem. Vi er simpelthen ikke hul i hovedet længere. Der er lidt i armen. Vi har skåret lidt i Brian. Altså, er du okay? Du skal ikke skære i det selv. Ikke mere kniv og brød til mig. Vi har fået lyst til at hente min kniv. Nej. Jamen, det er fordi, jeg har lige... Ja, de er højst sandsynligt rigtig. De er helt... Tag et stykke papir, så tab nedover. Det har jeg ikke testet. Det tror jeg heller ikke, jeg skal teste, for det er ret hårdt ved en kniv i. Okay. Men, ja. Ja, men det er jo kun design til meat. Jeg har både til mad, til kød og kartofler og brød og... Har du så? Du skal ikke have nogen som helst form for morderiske tendenser, fordi så... Tænk bare. Og det minder mig om de gode gamle dage. Okay, jeg tror lynhurtigt, vi skal have behov for nogle spørgsmål i chatten. For det her ikke stikker fuldkommen med... Så vi tager lige lidt vand. Vi tager lige et glas vand her. Skål, skipper. Og så håber vi på, at der er nogle super gode spørgsmål i chatten. Er der nogen, der skal tisse? Ja, vi laver sådan lidt ASMR. Jamen skål i skuret derude. Anonja. Der skal man så lige huske at flytte Mike. Mike, gå væk. Kom tilbage. Ja tak. Ja tak. Og så den der. Yep. Man kan sige, lige nu har vi det primært i hensigt. Jeg ved det godt. Jeg forsøger så ikke derhen nu. Det er bare lige blevet sur over, at jeg spottede en skygge dernede, men jeg ved ikke, hvor den er, fordi den er ikke derovre længere. Er det... Nej, det er, når du lander for meget tilbage, ikke? Jeg tror, det er, når jeg laver... Jeg virkelig gjorde, hvad vi kunne for at undgå skygge, inklusive at få lys under hånden her. Ja. Åh, det er dejligt varmt. Nej. Ideen med Galaxys medlemskab, prisen for det, er, at den skal kunne dække de faste udgifter, vi har som forening. Mads, du skriver så hashtag donation, eller ikke hashtag, men udropstegn donation. Thomas, er Nightbot gået i seng? Så kan du ikke godt væk Nightbot, og lad det gå lidt vildt, Thomas. Det kan jeg godt se dig. Arbejdsgiveren, han tilbage. Wow, hvad så der, Thomsen? Du er bare ikke lige sur nu, vel? Det kunne egentlig godt have sat op over i modsat hjørne, hvordan at du kunne donere til os. Nå, i stedet for hen over hovedet på mig, eller hvad? Nej, og hen over hovedet på dig, der har vi jo det gode tilbud, så kan du hen over hovedet på mig godt have stået, hvordan man donerede. Donation, ja. Men jeg kan se, Thomas han har allerede... Thomas er i gang. Han har skrevet det. Har han vækket Nightbot, så? Nej, han har ikke vækket Nightbot, men han arbejder på vægten. Men han har lige skrevet, at mobile-pay-nummer, man kan sende til, er altså 6261. Og det gentager vi lige... 6261. Sådan. Der sender I bare lige ind, hvis I har lyst til det. Alt efter behov og tæring og næring. Husk det, folk. Ja, så kan vi se hernede. Vaxe Galaxeblaffere. Hvad har I af tanker til Supernova? Der er masser af tanker. Ja, altså, vi skal holde det. Vi skal holde det. Det er én tanke. Det er en fed tanke. I fuld sving. Det, der lige nu er det sådan den helt store ting, vi arbejder på at få plads, er en lokation. Altså et sted at være. Okay, ja. Det er igen det der med pengene. At vi forsøger også at finde noget. Vi vil gerne have noget, der er
enten koster gratis, eller også godt nede måske. Koster gratis vil selvfølgelig være godt, men ja, vi vil gerne have noget, der er en lille smule større, end der, hvor vi var i år. Vi satser på en forøgelse af menneskemængden kødrand. Ikke nødvendigvis, men også bare, at de mennesker, der kom, måtte gerne lige have lidt mere plads at trække sig. Altså, okay. Det var lidt klemt i år. Okay. Hyggeligt og cozy. Det var super hyggeligt. Så går vi lige helt i stå her. Jamen, det er fordi, jeg synes, der er et eller andet, der lå og vibrerede, så det var din eller min telefon. Nå, min telefon har jeg smidt... Min skulle gerne være på lydløs og non-vibration, yes. Og super, så er det nok bare mine naboer, der tæsker hovedet ind i væggen. Ej, det er så fedt, når de gør det. Så ved man, de er live. Så ved man, der er nogen hjemme over siden af. Han laver en god kop kaffe. Ja, det gør ja. Jeg vil gerne lige tilbage til det med har vi flere ting i støbeskeen angående vores, udover kun lokationen, som er vores helt store hurdle? Jeg tror, der er en masse ting, at når vi har den på plads, så er der 17.000 gode idéer til, hvordan vi så sparker videre derfra. Yes, reklamere og smige op. Men det er lidt svært at reklamere for noget, når du ikke lige helt ved, hvor det er. Det kan vi godt huske og du ikke år. Ret god idé om, hvornår vi gerne vil afholde det. Om, at det skal være den første weekend i juni. Det er også afhængigt af, om stederne er tilgængelige den weekend. For det nytter ikke noget at have fundet en smadderfed lokation, som vi kan få til en rigtig god pris, for så at finde ud af, at den ikke er tilgængelig før til december næste år. Ja, det bliver lidt sent. Natur! Som det ser ud lige nu, så er vi egentlig fint tilfreds med kategorierne, og det vil blive stort set de samme kategorier, Jeg vil så gerne have lov at stille Josefine det spørgsmål. Har du noget særligt i tankerne, hvis det er, at du ligger ind med et eller andet derude, som måske kunne være en fed idé, som vi ikke selv har tænkt over? Ja, så det vil jeg sige. Så synes jeg lige, du kan poppe den ind dernede, eller et eller andet sted, og så skal vi da helt sikkert tage den med videre. Men jeg tænker meget, at de kategorier, vi havde med i år, de var godt rundt omkring de forskellige kategorier, der også er på YouTube. Jeg synes jo sådan set, der manglede en handyman, eller gør det selv tingest. Både ja og nej, for jeg vil sige, ja, det findes, men jeg synes, den danske scene for det er for lille. Er simpelthen forsvindende lille. Okay, jeg forsøger jo at gøre det selv i gang med mig. Ja, det går så rigtig meget givet, vel? Men det er meget underholdende. Men jeg synes simpelthen ikke, jeg kan ikke nævne dig nok kanaler til. Okay, hvad så med mad? Der må være nogen, der laver foder derude. Ja, men det synes jeg altså, det også. Altså, det kan ikke passe, de alle sammen knaller helt lortet ind på Instagram. Undskyld, mit sprog igen, du har så knaller alle billederne ind på Instagram. Mm. Jeg synes selv, at jeg har ret godt kendskab til YouTube. Jeg kender godt til nicherne, men jeg synes simpelthen også, at de bliver for smalle. Også hvis vi kan tænke på, at det skal være for under 20.000 subs. Hvis vi sagde YouTube helt generelt, var der måske også nogle genrer, jeg gerne ville have mere med. Men at når vi kigger under 20.000, at så bliver vi også lidt nødt til at holde os til det store og gængse. Ja, okay. Jeg tror ikke, at beauty og fashion bliver delt mere op, fordi det er en af de kategorier, vi faktisk har haft det rigtig, rigtig svært med. At finde nogen i. Der er simpelthen ikke blevet nomineret ret mange i den kategori. Måde, det har næsten været sikkert, at hvis du i det hele taget er blevet nomineret, så hvis bare der var én, der nominerede dig. Nå, ja, okay. At så var du sikker på at gå videre til stemmerunden. Ja, okay. Den er så lille. Ja, det har den i hvert fald vist sig at være, så det har været svært, og vi havde også haft et af årene, hvor vi simpelthen til Nordic Award-dagene, at der var der simpelthen et år, hvor vi måtte ud selv at finde ekstra og nominere i kategorien. Der var simpelthen ikke kommet. Jeg tror, der var to, der havde fået nomineringer. Og derfor overvejede vi også kraftigt, om beauty og fashion var en kategori, der skulle helt nedlægges. Fordi den her med at måske at have noget kreativt ind i den, måske ændrer, hvad kan man sige, konceptet for, hvad det er. Simpelthen tage beauty og fashion og så putte noget mere ind under den, for ligesom at have noget mere at dele ud af, nogle flere at kigge på, eller hvad. Ja, gør den lidt bredere. Det gør den lidt bredere, frem for hun sidder og siger opdele den. Ja, måske gør den det. Ellers så Josefine, ellers så skal du være en sindssygt god repræsentant i år, og så skal du gøre dig så meget opmærksom på det der fashion and beauty. Men det gjorde hun jo også. Ja, det var hende, der vandt. Jamen ikke udelukkende hende selv, men, nej, men ja. Da hun ligesom er vinderen af det, så skal hun gå ud og så sige, hvad så tøser skal vi, og noget, jeg ved ikke, hvordan det er. Begynd at spamme de andres. jeg synes jo, der er, den synes jeg, du skal gribe. Okay. Der er, jeg synes også, et forsvindende marked for mandlig beauty and fashion. Der havde vi Sebastian. Ja. Jeg kan altid gå hen og, ja, det kan du godt, lægge lidt makeup, svige lidt i øjnene. Ja, men jeg vil sige, som Ingeborg er inde på, årets kreative, den kan ramme mad, DIY, hækle, strikke, handy osv. Og det synes jeg også, det er en interessant overvejelse. Men jeg skulle til at sige, det her med også mængden af kategorier, tror jeg også, vi har lidt slået fast på. Vi synes egentlig også, at det var en passende mængde af kategorier, der var i år. Med de her, hvad hedder det, 11 brugerbestemte, og så den her ærespris. Ja. Det virker også, når Ingeborg han skriver det. Hvad sker der? Hvor helvede? Jamen, der er en donation, som hold da op. Jeg nåede ikke at se, hvem det var. Nej, jeg skulle til at sige... Det, der. Den kommer, må dukke op der. Jeg undskylder. Den kommer lige om lidt.
At jeg simpelthen, vi er helt rundt på gulvet her. Den røg ud af systemet. Men det kommer, den kommer. Den må komme op på vores skærm lige om lidt, og så kan vi sige mange tak. Ja, til den. Jeg har måske på fornemmelsen, at det kunne være en 50'er for crazy, siger Coach Engberg. Hvorfor popper den ikke op vores skærm nogen steder? Jeg tror simpelthen, den der orden vil være så langt bagefter, det går helt ondt der. Der kommer den op. Crazy Dane, 50 kroner, doneret. Tak skal du have. Vi liker den lige ind på facen, der bryder. Sådan. Vi går simpelthen ren panik derovre, det beklager vi selvfølgelig, men den er virkelig langt bagefter, det er helt vanvittigt faktisk. Jamen det vilde er, at den der, den er... Kan du opdatere den, det må du ikke... Nej, den her, jo, det kan jeg godt, men den der er lige så langt bagefter, som det, folk det, er. Folk er. Åh, oh, for sigeren, okay. Fordi skulle der er en gang imellem, der kan du altså godt opdatere den der, så kommer du tættere på... Ja, den skulle gerne sige, nej, det er den så heller ikke. Nej. Ja, den skulle gerne poppe op og være live. Det der, kan du se, det ser mere rigtigt ud. Ja, der sidder du lænet ind over der. Sådan, det er simpelthen, så er lidt mere opdateret med, hvad der sker og hvornår det sker, fordi vi gik jo helt i selvsving her. Det beklager vi selvfølgelig mange gange. Det kan konstatere simpelthen, at fordi den her computer er en lortecomputer, for at sige det mildt. Og der mener han selvfølgelig en rigtig, rigtig træls langsom en. Det er det, han mener. Snapchat derover, og det er Mads Kæmpe, der smider 20 kroner. Sådan. Den her gang, der havde vi det. Mads Kæmpe, tak for det. Men jeg tænker, vi lige nu er et sted, hvor vi har andre ting, der skal løses først. Ja, vi først og fremmest fokuserer på lyd og på at blive bedre. Ja. Fordi det er Crazy Dan, der skriver, jeg er nu på grød resten af måneden. Det er okay at være på grød, det er vi andre også. Jeg har spist havgryn 3 dage i træk. Og jeg er så stolt. Mere... Jeg bliver sund, og jeg bliver slank, og jeg bliver stærk. Sådan der, og så er vi hernede på at det sige til tidslinjen, som åbenbart er kommet op af hans kakaobad. Tillykke med det, tidslinjen. Men skal du er ikke en smuk fyr. Ja, ikke så høj, men så kan du flyve. Han er en rigtig badutspringer. En badutspringer? Hui! Ja, det så vi jo så rigeligt her nede i... Ja, det han var ikke det at styre overhovedet. Nej, Julian, jamen han hoppede faktisk næsten fra alt. Jeg tror ikke, der var noget, han ikke hoppede fra. Jeg så på et tidspunkt i Kevins video, at han laver, jeg tror, det er flip-kick, et eller andet kickflipper, op fra rækværk. Det er, rækværk var alligevel sådan her. Og så sprænger han bare ned på græsplænen. Han kunne brække ben, ligesom hvis anden kender, uden at nævne navn eller pege fingre. En, der lever lidt vildt, skal vi ikke bare sige det sådan? Jo, han lever ekstremt vildt. Og ja, vi har glemt at helt at sige god dag. Og det er slet ikke et god dag, for når det er Kevin Pedersen, så er det et moin. Moin, Heine! Hvorfor Heine? Det hedder manden jo ikke. Det ved jeg ikke, det lyder bare fedt. Og Brian, kan du så, hvis vi kigger herover, laver vi lige undtagelsen og kigger derover, kan du se, hvad der står? Og hvordan, hvor der står samtidig seere? Vi er oppe på det gyldne tal. Booyah! In my face! Så mange tak for det. Det er sådan lidt vores mål, vi har, når vi streamer, er, at hvis vi kan runde 10 seere, så er vi mega glade. Så er vi mega glade, og det er vi så, ja. Det er super fedt. Husk at køre challenge med, hvem der kan drikke mest. Jamen, der står ikke noget med Mokai, det er lidt skuffet, faktisk. Det, der står, er, husk at køre challenge med, hvem der kan drikke mest af den kakao, den kendte badutspringer har badet i. Den tænker jeg, at enhver, der vil tage en slurk af, har vundet. Jeg skulle ikke nyde noget af det. Altså, nu kan jeg godt lide kakao, hvis jeg nu ikke... Altså, hans små partikler i den mængde er så meget kakao, der skal... Altså, vi tænker badekar, ikke? Vi tænker også en hel badut. Ja, en hel badut. Ned med den. Blop, blop. Mm. Op igen. Sådan. Og så et helt badekar fyldt med badutspringer. Jeg skulle ikke lide noget af det, men kakao. Nu, altså... Badutspringer kakao, hvorfor ikke? Jeg tror faktisk, det kan være en salgsvare, du. Hælde du skidt på flasker, så ned i fakta. Se om folk ikke vil købe det lige udenfor. Badutspringer kakao, hvad siger der så? Så bliver du dalet lige med sådan en lille spristig fyr. Jeg ved ikke nu, jeg har hygiejnekursus i for tiden. Det er for bøsser. Ej, det er for... Prøv at se, nu kan det lige en kniv, nå. Siger du, den her er for bedst, så skal jeg samtidig smage lige snit lidt i dig. Jeg havde besøg en, som sagde, hun var ikke længere tryg ved at komme og besøge mig, eftersom jeg har min knivblok stående fremme. Det mente hun kun var noget psykopater, de havde. Nej. Så er mine forældre født og opvokset psykopater. Det vil forklare så meget, Brian. Ja, jeg tror lige, der var noget til at tænke boksen i aften. Næste video fylder svømmehal med kakao. Det lyder crazy. Damn. Ja, det lyder crazy day-agtigt. Ja, jeg skulle til at sige crazy day. Ja. Crazy Dane kan være din sponsor på den der. Nej, jeg tror sponsor. Jeg tror hellere, jeg vil gribe på telefonen og så sige halli hallo. Er det Muko? Er det Mathilde? Er det? Jeg skulle til at sige Kevin. Han vil gerne bade i Slots Classic. Det synes jeg bare er mærkeligt. Jeg tror, jeg vil vælge hvis ikke. Bare fordi han har drukket sig selv i humle. Humle, vi vil have humle. Den kan løfte for allerede nu, at i morgen, og sådan vil det også være fremadrettet, fredagen, som efterfølger Brink og Brøndal, at der vil der komme en Brink besøger ud. Hold da op, så holder du dig lige pludselig stram på noget jo. Ja. Hvem har du besøgt? Jeg har besøgt den gode Coach Engberg. Åh, sweet.
Så er der lige en tease ude på den også, og det er klokken 15.00 ligesom sidst. Det satser jeg på. Jeg vil ikke love noget. Ikke noget med klokken 3, vel? Nej, klokken 15.00 okay. Eller senere. Nå, okay, han trækker den lidt. Jeg trækker den lige lidt, fordi den er ikke... Så I skal altså huske at trykke på den der abonner-klokken. Ja. Klokken-knappen der, klik så I kan... på abonner-knappen. Ja, så I kan få info om, når han... poster. Jeg er slet ikke så gourmet-agtig som herren der. Han får god mad. Jeg får dårlig mad. Jeg får brev, mælk, smør, gryde, piskeris. Pum. Ja. Men der var noget her. Jeg får noget af, og det er det, der er det vigtige. Også. Jeg har sul på kroppen. Vi skal også sige tillykke til geden. Han er også blevet far. Han er blevet papa. Det kan man ikke. Han er godt nok stolt. Det kan man ikke angå, hvis man er venner med ham på Facebook. Der er et nyt babybillede hver dag med et hashtag undskyld babyspam. Tak til giden for alt vores babyspam. Ja. Jeg kan lige Chris ind, han kommer her med. Børn lugter og larmer, jeg ved det. Har 3, og det bliver ikke bedre med alderen. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Kan jeg da også kun give ham ret i. Altså ikke fordi min den lugter. Den larmer den, bare. Den, nu larmer den bare. Jeg kan godt lide, det er ikke en hund, det er en den. Jamen det... Det var så godt første gang, jeg havde slet med ud til sådan et julearrangement. Kommer der en eller anden over og kigger ned i den her klap barnevogn her, og så siger, nej, hvor er den? Er det en dreng eller en pige? Den der, den har lyserød på, så jeg tror, det er en dreng. Så jeg var sådan fuldstændig på tværs, og så også bare, hun går fuldstændig, jeg tror, hun stoppede med at øve efter, dengang jeg sagde, det var en den. Ja, den der, ja, det er en pige. Den der, så var moren gået. Rundt på en 25'er. Swing! Ja, altså, jeg har altså lidt, det kan man ikke tage sig nøje. Min datter, hun ved, jeg er speciel. Det betyder alt. Coach Ingeberg, han spørger, om du ikke har fundet mute-knappen endnu. På mig? Nej, på din datter, tror jeg. Nå, nej. Jeg har godt nok søgt, og jeg har bidden hende lidt i måsen og sådan noget der. Det er ligesom om, det er i hvert fald ikke der, den sidder. Fy, telefon væk. Jeg er nødt, nu skal jeg lige sikre mig, at I ikke så, når I ikke skal se. Fy, telefonen væk. Nej, for skal vi ikke lige blive enige om, at vi skal have donering. Donering. Hvis det er fordi, du vil sidde og donere penge. Jamen det vil jeg gerne. Så skal jeg ikke forhindre dig. Nej, det tænkte jeg heller ikke. Kan du nummeret? Nej, det var så der, jeg tænkte, det tager lige sådan en god, vi erner os lige en chance. Jeg kan nemlig huske nummeret, og det fede er, at du behøver ikke engang kunne huske nummeret. Op lige i nærheden. Den er lige her. Og det var jeg helt vild med. Der er 9 meter hen til Galaxy. Kan vi sige, du er på toilettet? Det er et mærkeligt sted at op sådan en enhed. Men det er da tronen. Det er that's the... I'm the king of my castle. Men nummeret er 6261. Godt. Og den her, den sender jeg jo så popper den jo ikke op, for Thomas er gået i seng. Thomas er gået i seng. Godt. Jeg ved hvad, folken, så deler jeg den bare på en anden måde. Kan vi acceptere det? Så kan det? Sige det, at Brian, han er simpelthen en god mand, og han sender ligesom sidste måned... Kan vi acceptere det? 250 kroner. Yes. Vi siger mange tak til Brian. Selv tak, folken. Hvad så, tankeskud? Godt at se dig. Hold det op nu. Ja, men ja, det er nogle stabile tal, I har haft. Det vil jeg sige, jeg er rigtig positivt overrasket. Og så skete det også sendt, det kan I så også se. Der er dato hele bytøjet. Og så har jeg så skrevet, jeg er for lækker. Lidt ligesom sidste gang. Vi holder lige standarden her. Ja. Kevin, han har lavet 2, synes jeg, rigtig fantastiske videoer. Er det dem der fra... Det er ikke dem fra Meetup, vel? Nej. Nej, okay, fordi dem har jeg set. Ja, dem nej. Set. De omhandler simpelthen den her vilde puma, der går rygter om, der er løs her i Jylland. Det har Kevin kigget lidt ind på og lavet nogle ret gode videoer om. Okay. Han lavede en part 1, hvor han sådan lidt kiggede på de første meldinger, der var kommet lidt uden for Gammel Ry. Og så har han her for nyligt lavet en opdatering, efter at man har fået nogle lidt mere håndgribelige beviser. Jeg har foreslået, at vi simpelthen skal have fat i en bil og simpelthen ud og have fundet. Men jeg kan se nu, Kevin, at det er noget med, at TV2 Østjylland vist også selv har fået den idé. Jeg kunne godt have taget det her kamera med en mikrofon, så kan vi have lavet rigtig feltrapporter. Jeg står nu herude. Jeg har en mikrofon der. Jeg har en håndholdt mikrofon deroppe. Kan du ikke lige tage den til mig? Jo. Du skal bare lige fjerne vindhætten, for vi skal ikke lige gøre reklame. Så er der live reporter fra Mark. For den her kunne jeg jo godt have tilsluttet direkte til kameraet, så kunne vi godt lave sådan noget. Vi står nu uden for Østersnøvelse, hvor det er, at Grete Thunberg, eller vent, det er hende der... Nej, det er hende klimaaktivisten fra Norge. Hun hedder da Thunberg eller et eller andet. Vi står her uden for Østersnøvelse, hvor at Grete Sønk, hun har set spor af et stort kattedyr. Det er lige godt grov. Ja. Jeg vil lige understrege det her, Svante. Mm. Du har doneret bare på en anden måde. Ja. Og den vil jeg gerne prøve at se, om jeg kan vise jer. Den her gang, der sidder vi med et ordentligt muffet dyr af et kamera. Det skal så lige siges, det er ikke mig, der har investeret i det. Nej, men det er noget af det, som du har været med til at investere i, eller et eller andet. Det er derfor, hvis han ikke lige har doneret, hvis han mangler at donere, eller et eller andet den stil, så er det altså derfor. Ja. Så er det på plads. Ja, så sådan. Se. Det er, ja.
Vi er godt klar over det. Vi vil egentlig også gerne have det sat mere op. Det kan også godt være, at vi egentlig skulle have lidt pudder. Ikke for noget, men... Isen, den går simpelthen fuldstændig selvsving. Jamen, der er generelt noget. Jeg er bare glansende hed. Vi sidder også lige op og ned. Lige men jeg kan også se en vild ting, Brian. Hvad så? Har du kigget på klokken? Det tør jeg ikke, fordi det sidste kig, det var den 51 eller sådan eller andet. Ja. Så havde en alarm, der slår 54. Ja, og nu kan jeg kigge derover og se, den siger 21 og lidt. Og vi går 1 minut over tid. Har vi jo ikke gået over tiden, fordi... Åh, så godt. Vi har jo reelt ikke noget sluttidspunkt. Nej, det har vi faktisk ikke. Men vi har den her lille om, at vi streamer den her team. Ja. Vi skal sige tak, fordi I så med. Tak for donationerne. Ja, lad os lige få gjort det. Men så tænker jeg faktisk lidt, at vi skulle tage fat i den der, ikke nødvendigvis samme sang, men en anden en. Jeg synes faktisk, det var lidt hyggeligt. Men hvad for en sang vil du så have, vi skal synge? Så en anden en, hvor det bliver stille. Stille blues, I måler mig. Men det skal også være en, jeg kan have teksten på. Men det er piano, nu man kan du høre mig. Hvordan står det til i de døde slag? Vi får lige spørgsmål ind fra Tankeskud. Piano, man. Så, nu er jeg færdig. Ja, det var lige, der kom et spørgsmål ind her fra Tankeskud med. Svante, laver du snart en ny tech-torsdag? Ja, gør du det? Jeg synes faktisk, det er for dårligt. Jeg er gået og ventet helt vildt. Ja, jeg var egentlig det problem, der hed, at Da Vinci, ugen efter, at jeg havde filmet den her intro, opdaterede programmet, og var sådan lidt ude i, de tilføjede nogle helt nye funktioner, som jeg lige ville være sådan kendt med, inden jeg synes jeg kunne lave en tutorial omkring programmet. Og så røg jeg lige ind i en masse andre ting og sagde, så det har gået næret mig, at jeg egentlig aldrig har fået samlet op på ideen. Okay. Men hvor jeg også måske lidt står ved en skillevej, nu bliver det her lige et totalt afspring. Og ja, det er fint, dem har vi mange af. Ja. Om at jeg har ikke fundet et setup endnu, hvor at jeg både kan passe skole, arbejde, religion, vlogging og ekstra content på YouTube-kanalen og basket og alle mulige andre projekter. Han er en lille fyr med rigtig mange jern i ilden. Det må man altid stå. En gang med, så tænker jeg sådan lidt, what? Hvordan for? Så lige derfor det er fint nok, at det er en gang om måneden. Er Tech Torsdag lige røget ud på sidespor. Vi synes, det var rigtig spændende, rigtig fedt. Kan du så ikke lave en Tech Live? Jo, men den har jeg faktisk gået i tankerne med omkring kamera. Jo, ikke, det har jeg overvejet. For nogen, men... Det er også derfor, man vil bemærke, at jeg egentlig har streamet en del. Jeg har ikke lige gjort det så meget, fordi det er lidt mere spontant. Ja, og lige til, så jeg skal sidde og redigere og filme alt det der, så skal man overveje det. Jeg har overvejet det. Jeg har også overvejet at stoppe bloggen, og så faktisk fokusere på nogle andre ting. For ikke det hører de først her på Galaxy, det er godt klar over. Han overvejer at stoppe bloggen. Jeg tror faktisk også, jeg har nævnt det på min egen kanal. Nej, det har du ikke. Ellers slet er vi. Men ja, vi runder af på den her, hvor der vi kan se. Ja, Madsen siger også tak til alle, der kom ind og sagde hej. Det har været super fedt at se så mange, der har været forbi. Og vi har holdt mange forskellige gennemsnit igen, kan jeg i chatten. Vi kan lige smide sådan en... I må gerne like lidt mere. For vi, nu ved vi, hvor mange der har set med. Ja. Hvis de alle sammen lige også skal smide et like, vil det være super fedt. Ja. Og hvis det er, at I ikke allerede har, så er der også den der røde knap, hvor der står abonnere. Hvad er det for noget? Jamen det er sådan, at de ser, når det er, at vi går live næste gang. Det er og smart. Sådan, at de ser, når det er, at den der famøse video i morgen, den kommer ud, når det er, at jeg beslutter mig for, at den skal komme ud. Det er den der. Den der. Den ting skal trykke på. Den der, hvor det er, at jeg bring og er nede i Fredericia og besøger coachingbær. Ja, og den ting, som han snakker om, den skal I trykke på, fordi så kan I nemlig se det der, han snakker om. Ja. Så kommer lige sådan en ting. Så popper den op i det der berømte abo. Jeg vil gerne have, at du lige kommer ind på YouTube og kigger, fordi der kommer noget rigtig spændende fra ham der. Lige præcis. Det er det, den gør. Skal det ikke være de famøse ord, vi runder det hele af på? Jo, tak. See ya. Bui. Og skal vi så se, om Brian så også skal finde ud af, nu startede det her jo. Skal jeg starte det, så skal jeg også lukke og slukke det. Så skal du lave en buja. Buja! Jeg skal lige være klar til at... Og vi skal kaste med håndtegn, inden vi skrider. Jeg tror bare, jeg smækker den her. Han elsker alle sammen. Husk det, folkens. Det gør jeg. Du skal ned på den der, ja. Og så lige inden vi gør det, så skal vi minde om, at selvom du trykker nu her, så er vores mikrofon og sætter vi ikke aktiv, så vi skal lige holde mund. Men det var skide sjovt. Det var saft sus, men bare enormt meget skæg sidste gang. Det vil vi sige. Mange tak, fordi du så med. Tak, fordi du så med i det her afsnit. Kunne du godt lide det, og vil du gerne se mere, så husk at like og subscribe til Galaxy. Tjek beskrivelsen for at finde alle vores medlemmer samt vores sociale medier. Og ellers, så ses vi bare næste gang.